Hej, jeg vil lige vise, hvordan man pumper nogle sandorm med den her, jeg har lavet. Når du skal i gang, stå med spredte ben, så sørg for at få pumpen så tæt på kroppen som muligt. Hvor længere du kommer væk, hvor mere ubehageligt er det for dig. Kom herned, så pump indtil du cirka er henne, hvor dine ben begynder at ryge ned i hullet. Så er du cirka den dybde, du skal have. Når så er den dybde, trækker du et par skridt tilbage, så trækker du imod dig selv. På den måde, der får du sanden væk. Og så gør det, at du kan gå ud foran og kigge, og bagefter kan du samle ormen op bagved dig. Så nu prøver vi lige. Her ser jeg benet ud her. Mellem benene her, så gør jeg bare stille og roligt. Lad pumpen arbejde. Og det er ikke hårdere end der kan snakke. Det var det. Og hvis du kan se, så har vi alligevel i gang lidt taget en 4 huller. Så vi bare samle orm op. Bare kom med herinde og filmen. Og de ligger jo tykt hernede. Se, de ligger her. Hold da op. Ja, jeg har 3 her. Jeg har 4 her. 5. Sørge for at komme godt tilbage på hullet af. Vi kan godt ligge 2-3 meter væk på det hul af. Gå 2-3 gange rundt om det hul. Altid tjek, det ligger ind her. Og det er perfekt til en krog. Der også.